Goddag. Mit navn er Jakob Hedegaard Pedersen, og jeg er forfatter og forelægger ved forlaget Dreamlit. Derudover er jeg også redaktør og har blandt andet redigeret Carl Tessbaums Den forkerte forfatter, og er nu i gang med at redigere en børnebog om Mungo Park, sammen med forfatteren Birgitte Andersen. Jeg vil i dag fortælle lidt om, hvordan vi har bygget vores arbejdsrum op, hvordan vi mødes i forlaget Dreamlit, og jeg vil derfor have lov at invitere jer alle sammen indenfor i vores arbejdsværelse. Alle aktører i en produktion, lige fra forfatter, redaktør, grafiker, illustrator og korrekturlæser, samt det vi kalder Select a Beautiful Reader, en beautiful reader, der følger projektet fra start til slut. Øverst i arbejdsrummet ligger der en tidslinje. På det kan alle se, hvor langt produktet er nået, og det er også muligt at indføre markedsføringsstrategier til rette tid, og til at sætte deadlines, så projektet ikke skrider ud i uendelighed. Når det endelige produkt er færdigt, gives der besked til forlaget, og så er det muligt at få den enten sendt til tryk eller direkte ud på e-bog. På Dreamlit gør vi tingene lidt anderledes. Derfor kommer alle vores produkter først ud som e-bøger, og slutligt som p-bøger. P-bøger er jo papirudgaven. Vi kan ikke helt undgå, vi kan jo egentlig også godt lide den lidt selv. Men e-bogen er vores kerne, og derfor kommer den først. Og en lille måneds tid senere kommer papirudgaven af den samme bog. Vi håber, at de kommende år vil tage rigtig vel imod vores mange sjove, spændende produkter.